Og velkommen til Susannes. I denne lille video vil jeg vise, hvordan jeg laver en etlags lagkage. Jeg har lavet en video tidligere, og den er noget sløret, så nu prøver jeg at lave det på min iPhone og ser, hvad resultatet er. Og så er det også godt være at prøve at lave en mere på mit nye kamera, som skal komme i morgen. Men det, vi skal lave, det er en etlags lagkage. Den her lagkage, den har en størrelse, der gør, at den kan være i de explosions boxes, som man kan lave ud fra et 12x12 karton. Og så har man stadigvæk noget luft. Man kan selvfølgelig sige, at de fleste vil måske gerne have en 3-lags lagkage, og det forstår jeg godt, men der kan også være fordel ved at have en 1-lags lagkage, hvor man sætter et enkelt lys i eller laver en anden dekoration, eller så bruger man det her som et podie til noget andet, man vil lave. Det er jo, det kan være, at man vil lave en blomsteropsats, hvis man er god til at lave blomster, ligesom Mette Janni, tror jeg, hun hedder. Så kan man jo bruge det som opsats inde i sin æske. Der er så mange muligheder, og det vil I kunne se i den video, hvor jeg laver en simpel boks. Den video er også lidt sløret, så ved lejlighed laver jeg en ny udgave. Jeg kan jo ikke genskabe den samme, så jeg laver en ny. Så her der laver vi en enkel lags lagkage. Det vi skal bruge, det er, at vi skal bruge en eller anden form for cirkeldeje. Jeg har valgt at bruge den her Marianne-deje. Og jeg vælger at bruge, når man tæller indenfra, så er det nummer 5 størrelse, jeg bruger. Til det her bruger jeg nummer 1, 3 og 5 i de her lagkager. Men den største, den er nummer 5. Så placerer jeg den selvfølgelig på mit karton, som er i det her tilfælde 12x12. Og det vælger jeg for at være sikker på, at jeg har den længde, jeg skal bruge, når jeg skal lave min lagkage. Det jeg så også gør i det her tilfælde, det er, at jeg skærer selvfølgelig de to på en skæremaskine, og det har jeg allerede gjort. Så man skal bruge 2 af denne her størrelse i et stykke karton. Så skal man skære en stribe herude, og den stribe, man skal have herude, den har jeg også allerede skåret. Sådan der, fjerner lige den. Det er sådan en lang strip, eller hvad vi kalder den. Og nu har jeg lige fået forlagt mit notat, men den er 1¼ tomme i bredden. 1¼ tomme i bredden. Og ved godt, nogen gerne vil arbejde i centimeter, så må I selv lige oversætte det, fordi rigtig mange skæremaskiner og falsemaskiner, de har tommer. Og derfor synes jeg, det er nemmere at arbejde med tommer end med centimeter. Men det er jo en smagssag. Men 1¼ denne her vej. Der skal man bruge en af de her. Når man har lavet den, så skal man lave false linjer i den. Og det gør man ved 1¼ på den ene side, og ved 1¼ på den anden side. Når man så har denne her, så folder jeg altid lige de her false linjer ned. Og den er der. Presser den lige ned. Det var den ene, så tager jeg også den anden. Sådan her. Og den får lige en tryk. Sådan. Nu har jeg falset. Det man så gør nu, det er, nu tager man en saks. Og så begynder man den lidt langsommelige og lidt kedelige proces, der hedder at klippe små trekanter, og fordi jeg har falset linjen og bukket den, så kan jeg ligesom styre, hvordan det er, jeg klipper her. Det håber jeg, I kan se, fordi ellers så skal jeg hele tiden rejse mig for at gå op og se, hvad min telefon den viser. Det gør man så hele vejen hen, og det har jeg også gjort for, at det her ikke skal blive så langt. Så ser den sådan her ud. Man laver simpelthen takker på begge sider. Det næste, jeg så gør, det er, at nu har jeg lavet mine takker, så det stritter lidt indad. Så jeg vender den, så det nu stritter nedad. Og så tager jeg min bone folder, og så laver jeg simpelthen den der gavebåndstrækket med at lige køre sådan her. Det gør, at jeg jo får den drejet, og det gør faktisk, at det er så meget nemmere, når jeg skal begynde at sætte den på her. Det næste, jeg så gør, det er, at jeg sørger lige for, at alle de her takker, de bliver skubbet godt ned.
Og det kan jeg gøre på begge sider i det her tilfælde. Så er det fint. Så tager jeg de her to skiver, der de er skåret med en deje, så er de typisk rundet på den ene side og meget flade på den anden. Jeg vælger altid, at den flade side er der, hvor jeg limer, så de runde bliver udvendige. Det vil sige, at det er lige meget, om jeg vender den vej eller den vej, hvis jeg bagefter opdager, at jeg har fået en klat på eller konstateret noget andet. Jeg kan også sige, at når man laver de her lagkager, behøver det jo ikke at være i neutralt karton, som jeg vælger at gøre. Det kan sagtens være i mønsterkarton, hvis man gerne vil have en mønsterpræget lagkage. Jeg kan godt lide at dekorere dem, så derfor så er det ofte for mig neutralt, og det er ofte hvid karton, jeg laver det i. Man kan også lave det i farver. Det er helt op til dig, hvad du vælger at gøre. Nu tager jeg den ene skive, sørger for, at jeg har den flade side opad, og så putter jeg simpelthen noget lim på her. Jeg kunne også putte lim på alle de her små takker. Det er ligesom, hvordan man styrer det. Og nogle gange gør jeg det altså lidt forskelligt. Så jeg putter lidt lim, men ikke hele vejen rundt. Så starter jeg her, hvor mit lim er. Jeg kan godt lide at arbejde nedad. Og tager simpelthen fat i den her. Jeg har valgt at bruge bogbinderlim. Flydende bogbinderlim. Du bruger selvfølgelig det lim, som du godt kan lide at arbejde med. Det er der ingen regler for. Nu håber jeg, at jeg er i billedet og det gode sted, så I kan se det. Jeg holder den simpelthen lige ind og sørger for, at den bliver lige med min cirkel herude i hjørnet. Og bogbinderlim er lidt lang tid om at tørre, så derfor så kan den godt slippe lidt i starten. Og så sidder man simpelthen bare og manipulerer med det her stykke, som man nu har klippet takker på, hvilket gør, at det nemt løber rundt. Hvis man har lavet takkerne for store, vil man opleve, at man får en lidt firkantet cirkel eller lagkage. Så det skal man selvfølgelig øve sig lidt i, ikke at få lavet det for stort. Mine, de er, jeg vil sige, 1,5 cm max, absolut max, og gerne mindre. Så nu sidder jeg simpelthen bare og nørkler lidt med det her, bruger mine fingre og den mængde negl, man nu har, til at komme ind og få trykket. Sørg hele tiden for, at jeg ikke kommer ud over den her kant. Fordi jeg ved endnu ikke, hvilken en lagkageside jeg vender op af. Så derfor så skal jeg passe lidt på. Nu tror jeg, at jeg er ved at løbe tør for lim. Det er jeg også. Så jeg skynder mig lige at fortsætte min limning, og jeg håber, jeg er inde i billedet. Jeg kan ikke helt huske, hvor meget plads jeg har på den skærm deroppe, og jeg kan jo ikke se, hvad jeg laver. Ja, jeg fortsætter bare hele vejen rundt. Og så ved jeg godt, at jeg godt kunne lide at køre ned, og nu kørte jeg faktisk op i den første del, I så. Men man kan køre ned, man kan køre op, man kan gøre det den vej, der passer en. Om man er højre eller venstre håndet, så tilpasser man det simpelthen bare til den retning, hvor man bedst kan styre det i. Så skal man huske, når vi nærmer os slutningen, så skal vi have det her ind, men den er faktisk for lang i forhold til det, jeg skal bruge. Så derfor så vælger jeg at klippe et stykke af, så jeg får noget overlap. Og man kan selvfølgelig godt måle det. Man kan også sige, at det her var måske for meget. Så tager man en snit mere, for der skal være overlap. Lad endelig være med at lave den, så den passer lige i kanten. Så I fortsætter lige det sidste stykke med at få den presset godt på plads her. Og her skal jeg nogle gange passe på, at jeg ikke er for hurtig, fordi så får jeg den simpelthen til at blive skæv her. Altså det er ligesom, jeg får sådan et hak, så jeg skal ikke have for travlt med at lave mine lagkager færdige, når jeg laver dem. Og igen bruge lidt tid på at få den derind, hvor den skal være, så du er tilfreds med resultatet, så længe din lim gør det muligt at arbejde. Sådan. Det næste, jeg gør, det er, at jeg skiller den lidt ad og putter en lille klat lim herinde. Ikke så forfærdeligt meget, jeg ved ikke, om det kan ses, men en lille klat lim. Men jeg samler den ikke endnu, jeg lader den passe sig selv, tager den her, sikrer, at min runding er på det, der bliver min yderside i min lagkage. Nu putter jeg så lim hele vejen rundt. Og
Og det er igen op til dig, hvor meget du putter på, men lad være med at putte for meget. Så tager jeg den her, og jeg starter faktisk herover ved min samling. Og lige sikrer mig, at den får fat på den første halvdel. Sådan der. Og så skynder jeg mig, så meget jeg nu kan, at få den til at ramme så godt som muligt. Fordi jeg har jo lavet cirklen. Så den skulle gerne rimelig nemt kunne skubbes ind på plads. Og her, der bruger jeg min negle, eller en nål, eller en picker, tror jeg, sådan en med en spids på, som man bruger til dies. Det kunne være sådan en her. Min spids, den er bare knækket, så den er ikke så meget pik i noget som helst. Men simpelthen bruger lidt tid på at rykke kanterne derud, hvor de skal være, på den del, vi nu er ved at lime. Så stille og roligt arbejder med det her, som det skal være. Nu blev den ikke lige super god her, kan jeg se. Det må jeg dække, når jeg når til, at min lagkage skal dekoreres. Så må jeg sørge for, at min sådan lidt dårlige samling den bliver skjult. Det er det gode ved, at man dekorerer noget. Nu tager jeg den lige og giver den lige et tryk her. Hjælper den lige til at hæfte på. Og laver en hurtig tjek. Hvis det nu skulle være, at jeg har fået lavet noget, der blev skævt her, hvor jeg siger, det er for meget, det stritter ud. Det kunne det måske godt være her, hvis jeg ikke kan rykke den, det kan jeg godt. Jamen, så tager jeg simpelthen min saks og trimmer, hvis det er helt galt. Og lad være med at blive frustreret, hvis du ikke laver den perfekte cirkel de første par gange, du gør det her. Benyt dig af, at du kan kamuflere det, når du sætter det ind i din boks. Det er kun ekstreme perfektionister, der vil opdage, at du har lavet en kikser, som jeg har lavet her, at min åbning ikke er blevet helt lukket til. Så lad være med at gå i panik. Dæk det med en blomst eller en dekoration. Måske skal du have et silkebånd hele vejen rundt. Så lad være med at se det som et problem. Bare sig, det bliver bedre hen ad vejen. Men det her, det var simpelthen et etlags lagkage i en ny udgave på en iPhone. Og så håber jeg på, at jeg snart får mit kamera i morgen, så jeg kan lave nogle videoer, der forhåbentlig ikke bliver sløret, og at jeg ikke misbruger min telefon for meget. Men tak for nu, og jeg håber, I kommer igen.